Hej, hej alle sammen. Det, som jeg gerne vil gøre nu, det er, at jeg vil læse et par breve op, som jeg har fået nogle rigtig søde børn. Jeg får måske 150-400 breve, mails, indbakke, alt sådan noget om dagen fra søde, dejlige børn. Men jeg kan læse et par stykker op en gang imellem, når jeg har tid til det. Og det vil jeg gøre nu. Her der kommer et fra Signe Rømert, og hun bor i Kastrup på Nordmarksvej. Hun er... Nu læser jeg brevet. Hej Linse, jeg hedder Signe, og jeg er 8 år gammel. Jeg synes, du er rigtig sød, og jeg er vild med at se dig på tv. Jeg synes, du er rigtig smuk. Nogle gange så leger jeg, at jeg er dig. Jeg har snart fødselsdag, og ønsker mig rigtig meget en autograf. Og så vil jeg blive glad, hvis du har tid til at sende en til mig. Hun har sendt en svarkuvert, og det er rigtig smart, fordi at så kan jeg jo sende en. Kærlig hilsen, Signe. Så er der et hjerte, love Linse. Amborg, du er så sød, Signe. Og at Linse er sød. Hvad? Et minut. Okay. Og så er der også en flot tegning. Jeg skal have det hele med, og jeg er sgu så glad for at Signe for helvede med Linse. Oh. Er den ikke flot? Og så er der et her fra to drenge. Det var to rigtig søde drenge, jeg mødte i går. Og de har været nede til min mor med et brev til mig her. Hej Linse, vi er rigtig store fans. Vi elsker dig. Venlig hilsen Mohammed og Jonas. Det var nogle dejlige drenge. Og der er en flot tegning af mig med babser og hele multiauser. Ikke? Så tak til Mohammed og Jonas og Signe. Og det var det for i dag. Og husk så, at vi kommer i fjernsynet i aften kl. 8 på TV3. Hej unger.